Hej så YouTube, og velkommen til den her video igen. Vi starter, hvor vi slap sidst. Vi er simpelthen i gang med at koge nogle bøffer. Så jeg kan få nogle bøffer, nogle stegte bøffer. Jeg ved sgu ikke, om vi lige skal mine noget. Ja, vi springer sgu lige til det. Jeg ved ikke, om vi lige skal mine noget sten, som vi har til tools. Fordi så kan de også lige stege de der bøffer, og så kan vi sgu komme videre. Så vi kan måske finde et sted, hvor vi kan bo. Jeg undskylder lidt for sidste gang, hvor min mic var meget høj, men det må jeg lige undskylde. Jeg håber, den er fikset lidt nu, men hvert fald undskyld for, at jeg ikke lige havde tjekket det. Jeg kan også se, at det er ved at blive nat, så det bliver spooky. Spooky, lille duki. Jeg overvejer, det kan godt være, at vi lige skal sove, fordi jeg skal fandme ikke nyde noget med nogen monstre eller et eller andet lort. Så fik vi fandme lige sovet, og vi burde snart have fået startet nogle bøffer, nemlig. Og i sidste episode fandt vi også ud af, hvad det der var til, som jeg jo ikke vidste, hvad var førhen, men det gør jeg simpelthen nu, så det er jo også meget godt, at vi kunne finde ud af det. Så det er jo wish, er jo satan med godt. Jeg må ikke bande. Det er meget godt. Der kommer nok også nogle videoer, hvor jeg spiller med nogle af mine venner, fordi det kan sgu egentlig meget godt sådan lige. Jeg kan ikke helt forstå, hvorfor der ikke sådan lige er lyd på. Det forstår jeg sgu ikke sådan lige. Jeg tror bare, Minecraft bugger. Det plejer det at gå med lyd nogle gange. Så det forstår jeg sgu ikke rigtigt. Men det må vi jo bare sige, at det kan jeg sgu ikke lige gøre noget ved lige nu. Så det er lidt så ro. Men sådan det jo. Det er sgu ikke lidt nok at ved lige nu. Så har vi i hvert fald fået noget sten. Bøfferne er færdige. Så jeg tænker sgu lidt, at vi drager videre på eventyr. Hvis man kan sige sådan. Og jeg er sgu stadigvæk lidt i tvivl. Hvor fanden vi skal bo. Om vi skal bo. Nu bander jeg igen. Jeg vil gerne prøve at lave mig at bande, så det må jeg sgu lige undskylde. Nu bandede jeg igen. Jeg sagde sgu. Jeg vil gerne prøve at lave mig bande, så det prøver jeg på. Jeg er stadig i tvivl, hvor vi skal bo. Om vi skal bo op på et bjerg. Det kunne faktisk være ret nice, hvis vi boede her eller sådan noget. Fordi hvis I kigger, som I nok kunne se, så er det her et bjerg, der går sådan op. Men så går det faktisk videre, sådan at det er lidt svært at forklare. Men det ser meget fedt ud, synes jeg. Der er sgu lige en... Nu bander jeg igen. Der er lige en ko, som vi lige kan slagte. Og I skal nok også være forberedt på, at nogle gange kan jeg godt komme med nogle mærkelige ord, meget mine venner har fundet på. Så det... hvis I ikke lige forstår det, så kan I jo spørge i kommentaren, hvad det betyder. Hvis jeg kommer til at sige noget om... Hvis jeg kommer til at sige noget mærkeligt. Og så må jeg faktisk rigtig gerne skrive i kommentaren, hvad I synes om det her med, at jeg laver en let's play. Fordi det kunne være meget dejligt, hvis alle bare tænker, ej, det er pissekedeligt, og det gider vi ikke at se. Så ved jeg ligesom, at så skal jeg måske lige prøve at optage et andet spil. Eller hvis I synes, det er mega fedt, så må I også meget gerne skrive, hey, jeg synes, det er mega godt arbejde, eller give ros, eller give, hvad kalder det, eller enten give ros, eller så bare, altså jeg gider ikke høre på fuck det dårligt. Jeg vil gerne høre på fuck det dårligt, fordi, i stedet for bare at skrive fuck det dårligt. Fordi at det kan jeg ikke rigtig bruge til noget. Det er bedre, hvis jeg siger fuck det dårligt, fordi at, hvad ved jeg, du lyder som en baby, eller et eller andet lort. Men i hvert fald, det var, jeg ved ikke, om jeg forklarer det godt nok. Men
vi skal videre. Jeg så lige noget kul her, så det tænkte jeg lige, at vi skulle hakke. Jeg kan snakke lidt om mit forrige YouTube-liv, eller hvis man kalder det. Jeg har jo stadigvæk en YouTube-kanal, der er gang i, men det gider jeg ikke at snakke om. Men den her kanal, jeg ved ikke, nogen har lagt mærke til det. Jeg tror ikke, der er så mange af jer derude, kun min ven Nikolaj. Men i hvert fald, den her kanal var lige kort engelsk, fordi jeg tænkte, jeg ville prøve det. Men det var sgu ikke lige mig, fordi for det første, jeg er ikke så god til engelsk. For det andet, så blev jeg nødt til at skrive manuskript, og når jeg skulle hen og skrive manuskript, så var det ikke lige sådan, jeg tænkte, jeg vil lave en video, fordi så skulle jeg hen og skrive manuskript, og det tog lige godt en halv time måske, hvis det var en lang video. Så det havde jeg bare ikke lyst til. Så jeg tænkte, den skal være dansk, men jeg vil gerne starte et ny kanal. Så det gjorde jeg, og nu sidder vi her og snakker om min gamle kanal. Så det er jo bare perfekt. Der er meget kul. Det er jo meget godt. Jeg har altid gerne... Altså, jeg har en PlayStation 4 til dem, der ikke ved det. I ved det nok ikke. Og der har jeg også Minecraft til, og det spiller jeg ikke så tit, men nogle gange. Og der er det altså... Jeg synes selv, det er rimelig nemt at finde en jungle. Men jeg finder aldrig jungler på PC. Og så jeg vil virkelig gerne bo i en jungle. Det kunne være så fedt. Og have et træhus eller et eller andet. Det kunne faktisk være meget fedt. Det kan I skrive i kommentaren, hvis I synes, det kunne være fedt, hvis jeg boede i et træhus. Det er måske lidt wannabe af rummet Samse, men det kunne være meget fedt, hvis jeg boede i et træhus, synes jeg selv. Det kan godt være, det er lidt kedeligt at sidde og kigge på, at jeg slår alt det her ihjel og bare render rundt. Men jeg vil gerne lige have mad og lige have redskaber, fordi så dør vi ikke og alt muligt. Og nu er det længe siden jeg spiller Minecraft, men jeg mindes virkelig ikke, at man får så hurtigt level, men det gør man så åbenbart. Siden at jeg allerede har 8 level, men det er nok også fordi jeg har dræbt mange dyr nu. Det får man jo levels af. Shit, han skulle ikke have mange slag. Jeg ved ikke om det er en pige. Det ved jeg sgu ikke. Dø. Vi skal bare have noget med. Og så har jeg også tænkt på måske at lave noget survival games. Og til dem af jer, der ikke ved, hvad survival games er, så er det Minecraft, men på en server. Og så er det lidt ligesom Hunger Games, altså hvor det gælder om, at du kan dræbe andre, og så skal du finde ting, sværd, guldæbler, mad, hvad du nu kan finde. Og det skal du så finde, og så gælder det om, at den der sidst overlever, har vundet. Og det havde jeg også tænkt meget på at uploade, fordi det kunne også være meget fedt. Så det kunne jo være rigtig fedt. Min ryg klør lige. Og ja, nu blev jeg selv også lidt træt. Nu blev jeg sgu også selv lidt træt af at sidde og dræbe dyr. Jeg tror også, det var den sidste nu. Nu har vi vel også fået meget læder. Ja, det har vi. Så kan vi lave de der... Jeg kan ikke huske, hvad de hedder. Men vi kan lave sådan nogle, hvor man kan sætte ting på. Sådan at vi kan have et kisterum. Det synes jeg er meget fedt. Så det er jo altid fint. Vi skal lige op her. Og til dem af der måske er nysgerrige, så jeg lige nysgerrige. Til dem af der måske er lidt nysgerrige, så bor jeg på Fyn. Og jeg selvfølgelig gider jeg ikke sige, hvor jeg bor, men jeg bor på Fyn. Jeg bor ikke i København, jeg bor ikke i Jylland. Jeg bor heller ikke i nogen store by, så det... Jeg er sgu bare en 13-årig dreng, der godt kan lide at lave videoer og alt muligt shit. Jeg tror godt, jeg kunne forestille mig, at vi boede her-agtigt sted.
Nå, men jeg skulle ked at sige det, men vi skal allerede runde af igen. Det går simpelthen så hurtigt, men sådan er det, når vi hygger os og snakker sammen, og ja, sådan er det. Men i må en fortsat god dag, og så ses vi jo som altid næste gang.